I warmly welcome everybody within the IFLA community next year to Gothenburg and to Sweden. På IFLA-konferencen der møder man en masse mennesker, der brænder for biblioteker og for selve biblioteksideen. Jeg synes, man får en fantastisk chance til at få en dyb forståelse af, hvor meget bibliotekerne betyder for mennesker i hele verdens mulighed for at få adgang til information, til viden og i det hele taget være med i, meget højtideligt sagt, men i de demokratiske processer. Overskriften i år er, biblioteker bygger fremtiden. En flot overskrift. Men selvfølgelig giver det anledning til, at man drøfter, hvad er fremtidens bibliotek. Det snakker vi meget om i DB. Den tråd fylder vi op, når vi sammen med bibliotekerne i Aalborg og Hjørring prøver at lave en forkonference til næste år i forbindelse med IFLA i Göteborg, hvor vi sætter overskriften Next Library, Next Librarians på og vil præsentere forskellige måder at definere fremtidens bibliotek, definere hvilke kompetencer vi har brug for i personalet og i det hele taget prøve at sætte flere ord på fremtidens bibliotek. So, why not take a chance on us? If you change your mind.